Der findes forskellige former for krig. Der er de gamle krige, og der er de nye krige. De gamle krige er kampen om territorier. Det er som regel traditionelle våben, og det er militære ofre, og det er afslutningen gennem sejr. De nye krige, det er som noget som terror med civile ofre, og afslutningen gennem udmeldelse. Terrororganisationer har der været lidt for mange af i Europa. Der er IRA i Nordirland. De startede som katolikker mod protestanter. Nu har det udviklet sig til en nationalistisk terrororganisation, som kæmper for løsrivelse fra Storbritannien. ETA i Spanien, som ligesom IRA er en nationalistisk terrororganisation. De kæmper for at løsrive Baskerlandet fra resten af Spanien. De er antifrankistas. RAF i Tyskland. De kæmper for et socialistisk og kommunistisk styre. De er imod kapitalismen og de gamle nazister i Tyskland. Alle tre organisationer har det til fælles, at de har brugt vold i deres kamp. Det er bomber, det er kidnapninger, det er tyverier osv. Propaganda. Propaganda handler om at overbevise befolkningen om, at det man gør, det er det rigtige. For eksempel skulle Kommunistpartiet overbevise befolkningen om, at det grusomheder, den gennemlevede, var en nødvendighed. Propaganda forekommer gennem tv, gennem radio, gennem reklamer, gennem film og aviser. Fattigdom er faktisk et meget udbredt problem i Sydeuropa og Østeuropa. Fattigdom medfører i mange tilfælde højere ekstremisme. Det sker, fordi de arbejdsløse mangler nogen at skylde skylden på. Det bliver så dem, som de ikke føler hører til i landet. Det er fx immigranter, jøder og sigøjnere. Det er med til at bekræfte Huntingtons civilisationsteori, hvor menneskers sammenhold ikke afhænger af landegrænser eller ideologier, men derimod religion og kultur.